Velkommen til denne instruktionsvideo i, hvordan du anvender Netgiraffens hjemmeside. Du er sikkert kommet ind på vores forside, og på den kan du finde noget information omkring nyheder eller ting, der er i fokus lige i øjeblikket, som f.eks. her sandkasseting. Nede i bunden af forsiden kan du se, hvad de nyeste varer vi har fået i vores butik, hvad de bedste tilbud vi har til dig, og den mest solgte, og det gælder så for alle varer i butikken. Ude i venstre side herude har vi nogle kategorier. Det er de overordnede kategorier, vi har delt vores butik ind i. Så vi har legetøj, børnehave og skoleudstyr, baby- og børneudstyr og børneværelsen. Inden for hver af dem har vi så en gruppering, hvor man kan så finde de varer, man skal bruge. For eksempel hvis man skal bruge en dukke, så går man selvfølgelig ind i dukker og bamser. Når man så kommer ind der, så forklarer vi lidt omkring hvilke dukker og hvordan det hele fungerer omkring det. Og så har vi så igen de nyeste varer, bedste tilbud og de mest solgte. Og det er så inden for den kategori, overordnet kategori dukker og bamser. Nu var det en dukke, vi skulle finde, så nu går vi ind i gruppen af dukker. Og inden under dukker her, kan vi så se alle de forskellige produkter, vi har, der relaterer sig til produkter. Og der er rigtig mange forskellige typer varer. Her har vi en, taledukken Isabella. Men hvis man vil se mere på en vare, kan man enten klikke på billedet eller på den lille link, der er her. Så nu går vi ind og kigger på taledukken Isabella. Taledukken Isabella, den har i øjeblikket, kan vi se 34% rabat. Der er, hvad den kostede før, hvad den koster nu. Og der er så i det her tilfælde mulighed for at vælge mellem to forskellige typer. En lyst hår og sikkert ikke med mørkt hår. Varen er på lager, det betyder at varen er på lager. Og vi har kun mulighed for at sælge til dig på lagervarer. Det betyder, at du kan ikke købe en vare, som ikke er på lager, og det er din sikkerhed for, at vi kan levere varen hurtigt. Hvis vi siger, at vi gerne vil købe varen, så trykker vi på læg i kurv, og det vil man se så, det er oppe i kurven, heroppe står der nu, at vi har lagt for 299 kroner i kurven. Så kan man selvfølgelig fortsætte med at gå ind og finde andre varer osv. Hver gang man går ind på en specifik vare, så får man faktisk mulighed for at se andre typer varer, som folk har købt sammen med Isabella. Og i det her tilfælde har folk altså købt en sutteflaske, en mobiltelefons legeting og en dækkeserviet med ABC dækkeserviet. Hvis vi ønsker at søge efter nogle ting i stedet og sige, jamen jeg vil gerne kunne finde en anden vare, f.eks. en borg, lad os sige vi søger efter en ridderborg, jamen så kan den se, så søger vi herop, så viser den pænt og nydeligt, at vi har nogle forskellige ting. Og den der, min første borg blå, det er lige mig, tror jeg. Så klikker man på den, og så får vi information om den. Nu kan I se, at der er en indikation, at der er få på lager. Det vil sige, at der er ikke så mange tilbage, men de er der stadig, og du kan sagtens bestille dem. Så vi siger, jamen vi køber også borgen. Så er det faktisk klar. Det var ikke mere, jeg skulle handle i denne omgang. Så vi går over og viser kurven. Og den viser så en lille opsummering på, hvad det er, du har købt, altså en taledukke og en første borg. Samtidig viser den nede i bunden her, at du vil få 14 kroner, det vil sige 14 bonusgiraffer, som du kan anvende næste gang du handler hos os. Det er på den måde, du sparer op til at få bonus hos Netgiraffen. Hvis vi siger, jamen det er fint, jeg går videre til kassen, jamen så er der nogle valg, man skal foretage. Som privatkunde vil du typisk vælge dankort eller kreditkort, og vi tager ikke gebyrer, når du køber hos Netgiraffen. I det her tilfælde har vi været så heldige, at vi har købt for over 600 kroner, så derfor koster det ikke noget at få sendt med GLS Pakkeshop eller til GLS levering til en erhvervsadresse. Så hvis man vælger GLS, og det er en dejlig nem ting, jamen så kan man søge, hvor det er man bor. Nu kan vi sige Holmensvej her, nummer 5 for eksempel i Frederikssund. Og så viser den, jamen hvad er det nærmeste sted. Og det er for eksempel at sige, jamen jeg vil gerne hente min vare hos Blockbuster. Og det giver jo nogle forskellige muligheder. Man har så også mulighed for at se, hvad åbningstiden er på de forskellige her. Og det giver så, at man har mulighed for faktisk at komme og hente sin vare meget, meget sent hos den her Blockbuster. Og det er jo meget rart, når man er på vej hjem fra arbejde. Så det er en måde, man vælger det her. Hvis man derimod skal have leveret til sit firma, der hvor man arbejder, så kan man vælge GLS, og det er kun hvis det er til et firma, man kan vælge den form. Og ellers findes der selvfølgelig også muligheden at vælge Post Danmark,
med omdeling, det vil sige, at de kører ud med pakken til dig. Det vi så også skal have at vide, det er selvfølgelig, at vi skal have at vide en e-mailadresse. Vi skal have at vide et navn. Vi skal have at vide, hvorhen til. Og vi skal have at vide en postnummer og et by. Og det er jo faktisk det. Hvis du taster dit telefonnummer her, dit mobiltelefonnummer, eller slutter dit telefonnummer, så er der også en mulighed for det. Og hvis du taster dit mobilnummer, ja, så har du altså mulighed for at få en sms, når pakkeshoppen har modtaget din pakke. Hvis du har nogen kommentar til din ordre, så kan du skrive det her. Før du kan fortsætte her, så skal du altså sætte kryds i, at jeg har læst Netgiraffens salgs- og leveringsbetingelser. Og du kan klikke her for at læse dem direkte, hvis du ønsker det. Ellers trykker man på fortsæt. Så skal man bekræfte bestillingen og sige, jamen det er faktisk det, jeg gerne vil have. Og så trykker vi på den grønne knap, der hedder godkendt bestilling. Så kommer vi til selve betalingsdelen. Og det er meget enkelt. Man taster sit kortnummer her, og nu kan jeg ikke taste det hele selvfølgelig. En udløbsdato, for eksempel hvis den udløber i 10. måned 2012, og nogle kontrolcifre. Når man trykker på gennemfør betaling, så bliver betalingen gennemført. Det vil sige, at den bliver ikke gennemført, men der bliver det reserveret de penge, og vi trækker selvfølgelig først pengene på det tidspunkt, som varen bliver afsendt fra vores lager, og ikke før. Så det er ganske enkelt at handle hos Netgiraffen. Når du har trykket på gennemfør betaling, så får du en bekræftelse. Den kommer både på skærmen, og der bliver også sendt en e-mail til dig med bekræftelsen og login til medlemsområdet eller kundesiden, hvor du kan følge med i din levering. Det var alt. Håber det vil gøre det lettere for dig at handle hos Netgiraffen.